Nå, så er vi oppe. Ej, for helvede. Yes. Ikke noget. Hey, du har ketchup på halsen. Det er sådan, at jeg laver det, mand. Hvad på den anden hals? Men det er bedre. Nej, det er mig her, det er mig her. Men hvem er der blevet? Men det er ikke mig, jeg Er det hovedet, eller? Det er mørkt, du smager bare. Ah, det skal du. Kom nu. Ja. Det er bare lige heroppe, mand. Nej, prøv nu så der. Du har også ketchup. Du har ketchup på ærmen, du har. Du har ketchup på ærmen. Der. Der er sådan her.